Håndter hun sig selv finde ud af at døle havelåget uden snor. Ja, det gav hun mig lidt til da. Ja. Helt sikkert. Ja. Nå, du det hun havde så travlt med. Nå, er du overhovedet for at vælge dem? Nej, ikke sammen. Det er fordi, da hun havde en lille tidspunkt, da hun jo vågen. Hun vil ikke have, hun stjæler det. Man kan godt se, hvad hun har haft i tankerne. Jeg siger, hvad jeg vægter. Vi har jo godt kommet hjem til sit køkken. Ja. Det var godt. Så er jeg fik igen bare med mig. Ja. Jeg bliver træt. Vi krænger os. Den bliver hjem til sit køkken. Det du være blå. Blå. Fordi jeg har flere blå på over. Men vi kan lave til en grøn. Ej, det er det hans forhold for Nis. Han tror, der hele tiden har tårt. Ja, hvad? Ja. Men jeg tror altså ikke, jeg har nogen plusser i, men jeg skal lige alligevel sige det. Men må du ikke smide et eller andet grønt ud i den? Men det her, det er jo en af de ting, der ligger inde på hylden. Og der? Ja. Jeg tager det ind. Skal du tøs? Jeg vil ikke dør. Nej. Det skal jeg så stå på nu, det der. Bedstemor. Du kun har tynd i dag. Jeg tror, hun kan lide et døbt franskbrød. Er det derfor, man det? Og fordi jeg ikke rigtig har lyst. Ligesom en gammel dame.